sidste gang. Vi skal være dem, der skal nakke dem, der er NPC's. Fordi vi skal nemlig være sheriffer og kriminelle. Og så skal vi prøve at blende ind. Jeg skal simpelthen, jeg er kriminel. Det er jeg. Og er der 3 sheriffer? Der er 3 sheriffer. Det er godt, at en sherif står og kigger ned i jorden. Det er helt fint. Men jeg kan godt sige, at jeg er nemlig også kriminel. Så jeg skal også bare blende ind sammen med Du er også kriminel. Jeg er gået over til steder, hvor der er mega mange. Jeg går sammen med dig lige nu. Går du sammen med mig lige nu? Ja, Er du i gang med at ordne elektricitet? Ja. Det er dejligt. Hej så. Hej så. Du er velkommen. Og vi må hellere være NPC-agtige. Så vi gemmer os bare hen. Nu finder det altså ikke. Jeg troede, det er lidt stort her. Så går jeg bare ind igen. Åh nej, Rosa, lad være. Rosa, lad være. Rosa, det er ikke mig. Det er ikke mig. Rosa, stop. Nej, Rosa, hvorfor ikke så noget vej? Jeg skal ikke gå ud den vej der. Det var faktisk rigtig godt gennemskuddet. Jeg er så nervøs lige nu. Altså, jeg sidder og sweater. Nej. Jeg blev nakkesød, jeg blev flækket, blev rullet i 200 grader varmluft. Nogle af NPC'erne ligner de længere. Der er også en af mig, der står og kigger sig selv i spejlet. Det er Ulrik.